Spottet er en concrete jungle. Det er, du er højt op i træerne, der er langt ned, men hvis du har selvtilliden, så kan du bare slå din indre abe løs. Så okay, til at prep, så helt i starten, så prøvede jeg bare på at teste, hvordan det var at hoppe op på hegnet, og så bare lige putte en fod på. Så bagefter så var det naturligt skridt selvfølgelig at putte 2 fødder på, og stadigvæk bounce off fra den. Så prøver vi det samme igen, hvor der er, jeg tager de 2 andre træklodser på, sammen med den sidste, som jeg startede med før. Bounce off, føl hvordan er det, tænk, det er egentlig meget nemt, så bare gå efter det. Målet med min parkour, det er at skubbe mig selv, så jeg kan være den bedste version af mig selv.